Her kommer lige et tip til, hvordan du kan bruge dit miljø omkring dig til at få en fantastisk bentræning og konditionstræning. Så en god øvelse at lave på en trappe som den, jeg sidder på her, det er at prøve at starte nede fra bunden af trappen, og så blive så dybt nede, som man kan, det vil sige nede i et squat, og så prøve at se, om man kan bevæge sig op ad trappen, mens man bliver nede. Så uden at rejse dig op, bevæger du dig op ad trappen i dybe skridt. Så ved at gøre det, så udfordrer du både din mobilitet helt nede i bunden af squattet, det vil sige dine ankler, din knæ og din hofte, for en udfordring, de bliver smurt dernede. Selvfølgelig er det vigtigt, at du har et godt squat, og du har god kontrol over din ben, inden du giver dig kast med det her. Men det er styrke helt nede i bunden, dernede, hvor vi faktisk sjældent kommer ned, fordi vi bruger det meste af vores liv på stole og i en høj position.